all tied up. Yes. Slide the end. Slide the end. I
Puss. Six. Thank you.
Yes. It's a long face. Six on fibs. Four on fibs. Det er 104. Fire. Seksogtyve. Yes. Tak.
6 til jer. Jeg har ikke set, der også kom rødt, så var det lige meget. Ja. 10. Yes.
88. 94. 96. 98. 100. 4. 40. 10. 16. 20. 22. 28. 30. 39.
Det kom så helt sjovt. Og hvordan er det? Ja, det er en del over den her. Erling, 214. 214, ja, klar. 2. 6. 10. 16. 18. 24. 32. 39. 36.
havde sgu også en god tilskæs, hvis den kom. Yes. Thank you.
50. Yes. Yes. Elfems. Six. Ora tu, eh? Six or five. Thank you.
65. Phipps. 222. 620.
40. 250. 250. 56. 58. 62. 64. 72. 76. 84. 65.
6. Tyve. Tredive. Thank you.
i stængerne, det er hende, man kommer hovedet op. Så er der mødt mere, for ellers havde jeg ikke kunne sove nat. Jeg kan spille næsten alle. Ja. Det var næsten den nemmeste jern, den der. Hvor er det? 16.
34. Yes. Thank you.
nu tror jeg sgu ikke, vi skylder jer. Ja, udover den pips, når vi skal tilbage. Ej, nu kan I så bare drikke dus, jo. Drikke med drikke dus. Ja, det gør det sgu. Kende bord. Så. 42.
Yes. 90. So you would. That's where I'm going. Yep. Yep. T. 12. 14. 16. 22. 28. 10. 11. 12.
før,